tror jeg, muligvis vi er i luften. What? Er vi ikke det? Jo, det tror jeg. Er vi det? Hej alle sammen. Jeg hedder Tim. Jeg står sammen med mine to venner herinde ved siden af et andet rum, som hedder Søren og Martin. Vi hedder Dizzy Mizz Lizzy. Og vi har et rockorkester, som egentlig var i gang med at øve op til en turné. Og nu er der jo alt det her lort i gang. Så nu tænker vi, at så vil vi spille lidt for jer hjemme i stuerne via noget moderne streameri. Så det håber I har lyst til at hygge lidt med og ja, tage en dåsebajer eller et eller andet. Oh yeah. Er vi klar? Ja. Hit it.
det måtte jeg ikke, måske sådan kan I høre noget derude? Det håber jeg. Vi kan ikke rigtig høre jer, men vi håber, I er med alle sammen. Vi står i vores øvelokale, fik jeg sagt det, i vores øvelokale slash studio. Ja. Faktisk, hvor vi har lavet vores nye plade, som sjovt nok er udkommet præcis i dag. Hey, what a coincidence. Lille lys historie i lidt mørkere tid. Vi tænker at give et par smagsprøver fra den her nye skive, blandt andet det, vi har spillet. Samtidig også måske lufte en lille smule af bagkataloget lidt senere. We'll be right back.
Skål derude. Ja, skål. Det er varmt. Jeg kan oplyse, at vi har taget utrolig lille lysshow med, bare for lige at peppe viben op. Det har vi altså ikke til hverdag. Og så er vi jo også en trio, så vi er jo tre samlet. Et sted med... Vi er samlet hver for sig. Ja, vi er, der er både en mur mellem os her. Ja. Glas. Og der har været der 5 meter til os hver. Mm. Så der er et lille bitte crew på en lydmand, der sidder herovre. 4 meter fra mig. Og en kameramand. Og de andre kameraer, som på, de står på stativ. Ja. Jeg tror, vi er safe. Det tror jeg.
at skrue tiden 3, 4, 5 år tilbage. Er det ved at være det? Til et nummer fra vores forrige plade. Den første af de nye DC 2.0.
godt vide, hvor mange I egentlig sidder derude. En lille feeling af, at det godt kunne være nogle stykker. Bare så vi ikke føler os så alene herinde. Det er super mærkeligt, for jeg tror måske, det er det største publikum, vi nu har spillet for. Det kunne det godt være. Ja. Og der er ikke et øje. Men vi ved det ikke. Men fedt til dem, der gider at kigge med. Det er så dejligt. Det hvor vi har en enkelt sang tilbage. Ja. På den her lille kiggen ind i vores hule af et øvelokale / studie. Jeg håber, I hygger jer. Det er lidt svært at mærke. Vi glæder os til at læse nogle kommentarer bagefter. Jeg håber, at de er sådan overvejende gode. Men vi hygger os. Det er sgu ind. Ja, vi hygger os super fint. Ja. Vi glæder os til at komme ud og spille. Nu må vi se, hvad der sker. Vi gerne slutte af med gammel Sven. Helt rundt i mine pedaler. Og vores ungdom.
Sådan der. Så har vi fået fyret lidt rockmusik af. Ja, det er sgu dejligt. Næsten tæt på total isolation. Ja. Jeg håber, I har hygget jer. Det har været syret, men dejligt at spille for jer alle sammen. Og jeg håber, vi ses derude om ikke alt for længe. Ja. Og så får I alle sammen en kæmpe krammer. Ja, ses. Men først, ja. Vi ses.